Statens Museum for Kunst har haft besøg i baghaven. Stella Polaris er en tilbagevendende chill-out event i Østre Anlæg. I år er SMK en del af oplevelsen med et helt særligt bidrag. Jamen det var en ganske fin oplevelse, synes jeg. Det var vildere, end jeg havde forestillet mig. Det er en god måde at blive oplevet på. Er du trængende, spørger SMK. Vi har spurgt udviklingskoordinator Hanne Støvring. Noget af det værste, noget af den værste oplevelse ved sådan noget, det er at besøge de her festivaltoiletter. Og derfor har vi besluttet i år at lave et utraditionelt festivaltoilet, som hele tiden er gjort rent, og som hele tiden er en god oplevelse. Så hvis man er trængende til en bedre oplevelse, så skal man besøge Statens Museum for Kunst festivalstoilet. Man sender en sms til 1919 og skriver SMK, og så kan man faktisk få adgang til det her toilet. Men hvordan er det så? Ganske fine forhold. I forhold til hvad der ellers er, hvad man ellers kan komme ud fra, så synes jeg bestemt, at det er i høj kvalitet. Sådan er det jo Statens Museum for Kunst. Det er dit. Brug det.